Dagpenge skaber tryghed for lønmodtagerne, så virksomhederne kan koncentrere sig om at skabe job. 50.000 lønmodtagere har mistet deres dagpenge. Det er alt for mange. Derfor skal det være nemmere at optjene ret til dagpenge, og det skal være attraktivt at tage korte job. Det vil give mere tryghed, mere arbejdskraft og flere job. Det er godt for hele Danmark.